der ringer. Det er også for mig. Hej. Hvad så? Velkommen til vores video, vi er PvP Boys DK. Ja, Kid PvP. altså i Kid PvP. Episode 1. Og... Ja, lad os ikke. Vi går Skal vi ikke gå ind i den røde portal? Jo, det gør vi bare. Jamen det er jo... Nå, okay. Fordi jeg kan jo ikke gå ind i den blå. Og e-penge står nede i beskrivelsen. Ja, det skal vi nok skrive. I må meget gerne give et like. Det kan jeg lyst. Ja, og subscribe, og så må I også Og gerne dislike, hvis I ikke skrive... Ja, og I må også gerne skrive noget kommentarer. Nej. Jeg er i gang med... Nej, tæt på nok kommentarer. Og jeg døde også. Jeg er ikke død endnu. Okay. Jo, det er meget Lad os gå ind i PvP-farm. Ja. Hvornår er det egentlig PvP-farm op til? Vi skal vel lige vide, det er vores første video af alle. Ja. Vi skal også lave sådan et forbillede på det. Det har vi også lavet. Vi Det er lidt nemt. Lige fundet på det for... Der kan der stå en time PvP. PvP, stort PvP, og så lige lidt imellem boys, så står der bare DK. Jeg fandt på, at vi skulle lave YouTube-videoen, så jeg begyndte bare at spørge, om han ville. Og så kom vi selvfølgelig i gang med vores første video. Emil, kommer du? Ja, okay. Og her er flaget. Nej. Ja, det gør jeg. Kan vi ikke klippe det ud? Jo, det kan man godt. Jo, det kan man godt inde på, hvad nu det hedder, jeg glemmer, hvad det hedder. På My Movie Maker, der kan du klippe det ud. Der skal du oprette den. Mit er også, om du kan høre det. Protection 3, Fire Protection 1, Portil Protection 1 og Tornset. Det var min hjelm og min mavebeskytter Protection 3. Det var med at slå mig. Unbreaking 1, Fire Protection 2 og Portil Protection 1 og Tornset. Og mine bukser er Protection 3, Unbreaking 1, Fire Protection 2, Portil Protection 1 og Tornset. Og mine strømper er Protection 2, Fire Protection 1, Shader Falling 2 og Portil Protection 1. Og min hjelm, den er Protection 1. Min chestplate er også Protection 1. Og min ryst... Og jeg har Sharpness Svag på min svær, Unbreaking 1 og Knockback 2 og Fire Spect 1. Punch 1 og Power 2. Jeg har Protection 1 på min bukser. Og en pil i mit kit. Og jeg har også Protection 1 på mine damebukser. Skal jeg skyde? Og mit sværd, det er Sharpness 2, Knockback 1 og Fire Spect 1. Hey. Og jeg har det samme som ham. Lad være. Ja. Stop. I skal skamme jer føle. Lad. Ja, okay, nu nakker jeg bare det begge to. Så. Nej, det går ikke. Så skal jeg Lad være, jeg vil dø. Så lad være med at nakke hinanden. Okay, jeg har et halvt hjerte tilbage, okay, lad være med at nakke mig. Nej, du har ikke et halvt hjerte tilbage. Du har 3 Nej, jeg har lige fået lidt mere hjerter. Så slår mig en gang til, dør du. Du er død. Så skal du... jeg har et halvt hjerte tilbage. Hold det heldigt. Hvad var det? Lad være med at slå mig. Så skal du også... Slås mig. Nu kommer der en. The bridge. Shit. The bridge. Han hakkede mig. Han nakker også mig. Nå. Det er ikke så meget mig og Emil og Flau. Ja, men ikke så meget mig. Nej. Ja, vi er side. Jeg har også en anden kanal. Kom ned i... Husk nu, I skal også suge. I må også meget gerne... I må også meget gerne like... Ja, husk videoen, den er kun 10 minutter. Og hvor langt er det gået, den egentlig? Må meget godt like vores video.
Hey. Hvem skal dø?